Hvad du laver på YouTube? Hvor er det chokolade? Thank you.
Mange tak. Det er det sidste stykke, vi gerne vil spille for jer. Og dermed også det sidste for koncerten. Det er et stykke, som nogen måske kender som The Shoot Shoot Song, andre kender det som NSKS. Det er en af samme sang. Og med det, så vil jeg gerne sige tak, fordi jeg kunne komme hernede til Midt Sønderjylland. Hvad er det? Er det Midtjylland? Sydvestjylland. Sydjylland. Ja, vi har haft nogle sprogbarriere, men jeg siger noget. Det giver lidt forvirring af fest i nogle gange. Men der er blevet arbejdet rigtig, rigtig flot. Hvis du tror, at når der sidder 60 unge mennesker i orkestret, så vil der være larm hele tiden. Det har der faktisk ikke været. Det har der været vidner på også, at det har der faktisk ikke været. Så det har været en fornøjelse også at arbejde med. Så ja, vi ses godt en anden gang. Yes, det er super, super.
Det glæder jeg mig rigtig meget til. Åh, så bliver det rigtig meget. Hvad er det, man har? Ja, kom godt hjem. Og det er vel rigtigt.